Velkommen til. I aften finder vi også Danmarks farligste transportmiddel. I Danmark. Et af dem, det er den deroppe. Og i Hammerslag, et lille bevis. Og velkommen til Hammerslag. Vi starter i Kalundborg, en gammel købstad med 16.000 indbyggere. Kalundborg ligger ud til fjorden, der strækker sig over 12 km, og den er mellem 11 og 17 meter dyb. Og Samsø. Regeringens kickstart har sat gang i diskussionen om, hvordan vi skaber arbejdspladser her i Danmark. Her kritiserer Søren Pind regeringens jobpolitik i debatten. I synes jeg, vi har haft en meget, meget fin diskussion om finanspagten. Så er her helt til morgen tidlig. Der gør, at de ikke kan komme ind i ejendommen lige nu. Hvad har vi gang i? Det ved jeg ikke. En tur til barndomslandet? Hvad kunne vi... Tiden arbejdes det planmæssigt og målbevidst. Hele vælgeapparatet. Ja, tak for det. Vi har i dag samråd om mobilhuller, ud over det mere brede samrådsspørgsmål.